Vi vil starte med at give et handlingsreferat af novellen Pelikanen, som foregår i Mount København. Den handler om Jan Peter Lassen, som har en accelererende interesse for fugle, og derfor beslutter han at få foretaget nogle plastikoperationer, så han får et udseende som en gås. Dog bliver han i byen kaldet for en pelikan, da han er meget overvægtig af en gås at være. Novellen foregår som sagt i Mount København, og det er meget vigtigt, eftersom Mount København er et fantastisk univers, som har en storslået natur fyldt med dyreliv. Og det er netop meget relevant at snakke om det miljø, novellen foregår i, eftersom at Jan Peters beslutning om at blive forvandlet til en gås grunder i det spektakulære dyreliv, som der er på Mount København. Jan Peter har altid været en meget ambitiøs og målrettet person. Siden han var helt lille, har han altid nørdet meget og fandt fugle. Da han var 10 år gammel, døde hans mor, hvilket resulterede i, at han trak sig mere ind i sig selv og fandt kun glæde i at kigge på fugle. Da han gik ud af gymnasiet, ønskede han at studere ornitologi, og hans far besluttede for ham, at han skulle studere medicin i stedet. En dag blev han grebet af en idé, og derfor påbegyndte han et meget ambitiøst træningsprogram og en meget stram diæt, for efterfølgende at foretage sig på operationer. Han får amputeret 2 ben, 2 ribben og andre omplaceringer af kropsdele og andre organer. Hans nuværende situation er et resultat af hans barndom, at han var så fascineret af fugle, og han blev nødt til at blive en fugl sidst. Teksten er opbygget kronologisk, dog er der forløb, hvor den kronologiske opbygning bliver brudt ind til flashbacks fra hans barndom. Disse flashbacks medvirker til forståelsen af hans nuværende og hans beslutning om at blive til en fugl. Fortælleren er altvidende, eftersom han kender til Jan Peters følelser, eksempel i teksten, hvor der står, at han trækker sig meget ind i sig selv efter hans mors død. I og med at gåsen symboliserer moderlighed og omsorg, hænger det sammen med hans beslutning om at blive til en gås som symbol på hans manglende omsorg fra hans mor, eftersom at hun døde, da han var meget ung, og derfor ikke har fået den omsorg gennem hele hans opvækst fra hende. Novellens tema er, hvad der kan ske, når man mangler omsorg for ens forældre. Tekstens tema er, at fremtiden er et resultat af barndommen, i dette tilfælde manglende omsorg for forældrene. Det er en fantastisk fortælling, hvor det skjulte bliver synligt. Her er det den omsorg fra hans mor, han aldrig fik, der bliver synlig, i det han bliver til en gås. Og gåsen symboliserer som sagt moderlighed og omsorg, hvor han genoplever det igennem hans identitet som gås.